vi er en del af Muhammad sallallahu alaihi wasallams nation. Skal vi omfavne og anerkende sharia i Danmark? Eller skal vi stoppe tilslutningen til sharia, fordi det er en islamisk lære, som er udemokratisk? Et flertal af politikerne i Københavns borgerrepræsentation har netop besluttet at sætte en stopper for tilgangen til sharia for at udbrede demokratiet i København og dermed i Danmark. Spørgsmålet er, om politikerne tager fejl, og det i virkeligheden er jer, der er udemokratiske. Med mig i studiet, der har jeg den konservative Rasmus Jarlov, som sidder i borgerrepræsentationen i København. Det er P1-debat i dag. Vi diskuterer, hvorvidt vi skal omfavne, anerkende eller begrænse tilgangen til sharia i København og i Danmark. Du kan blande dig i P1-debat med din mening. Jeg vil især gerne høre fra lyttere med en eller anden form for muslimsk baggrund. Har du en mening i debatten, så ring til os på telefon 80 20 80 00. Du kan også skrive til os på Facebook, eller du kan sende en mail på p1debat@dr.dk. Skal vi omfavne sharia i Danmark, eller skal vi forsøge at begrænse tilgangen? Jeg hedder Gitte Hansen. Som sagt, første gæst i P1-debat i dag, det er Rasmus Jarlov, konservativ, medlem af borgerrepræsentationen i Københavns Kommune, siddende politisk på Rådhuset. Rasmus Jarlov, hvorfor i alverden vil dit parti, et demokratisk parti, begrænse tilgangen til sharia i København og dermed i Danmark? Fordi vi synes, det er en skadelig ideologi, som er i modsætning til de helt grundlæggende værdier, som det danske samfund bygger på. Jeg skal understrege, at der ikke er tale om, at vi vil forbyde noget, eller lave påbud, eller på anden måde bruge tvang. Men vi vil gerne missionere for de grundlæggende demokratiske værdier, som Danmark bygger på. Og de er jo i modstrid med den her religiøse fundamentalisme, som Hizb ut-Tahrir og sharia handler om. Fortæl mig lige, Rasmus Jarlov, hvad er sharia for dig? Set med konservative øjne. Jamen, det er jo meget komplekst regelsæt, som bygger på den måde, så de ting, der står i Koranen, og den måde, som Mohammed levede på for mange år siden. Og der er nogle regler, der er selvfølgelig meget af det, som er helt uskadeligt omkring, hvordan man skal spise og vaske hænder og sådan nogle ting. Men der er også nogle elementer, som er helt inkompatible med at være et vestligt demokrati. Og så må de vige for den måde, som vi indretter vores samfund på. Altså sådan nogle ting med, at muslimer tæller mere end andre mennesker, at kvinder ikke er lige så meget værd som mænd, at der er dødsstraf, hvis man forlader islam. Sådan nogle ting er jo helt uacceptable i et dansk samfund, og det har jeg ikke noget problem med, at vi også fra officielt hold siger meget klart, at det er elementer, der ikke hører til i Danmark. Mm. Nu er det så et bredt politisk flertal, både fra venstre- og højrefløjen på Rådhuset i borgerrepræsentationen, som er enige om den her nye integrationsplan for de næste år, hvor i det her indgår nemlig, at man skal udvide demokratiet ved at begrænse tilgangen til sharia. Men igen, som konservativ politiker i et demokrati med ytringsfrihed, med religionsfrihed, hvorfor tage det skridt, Rasmus Jarlov? Jamen, der er ikke noget i demokratiet, der tilsiger, at alting er lige godt. Man har ret til at være her, alle har ret til at have deres synspunkter, så længe de som udgangspunkt ikke skader andre. Men der er ikke noget krav i et demokrati om, at vi fra officiel side skal bakke lige meget op om alle måder at tænke på. Og når vi har en ideologi her, som handler om, at kvinder ikke er lige så meget værd som mænd, at man vil begrænse fri tænkning, at man er modstander af demokrati, jamen så vil vi som demokratiske politikere, som danskere med den kulturarv, de værdier, vi har i Danmark, så vil vi godt slå fast, at det er noget, vi gerne vil holde nede. Det er noget, vi nødig ser udvikle sig. Inden for de rammer, som der nu er i et demokrati, at selvfølgelig må man mene, hvad man vil, og man må også gerne være imod demokratiet. Det er jo det storslåede ved demokrati, og der er plads til både nazister og satanister og folk fra Hizb ut-Tahrir og alle mulige mærkelige mennesker, som vil noget helt andet med samfundet, end det, som vi gerne vil. Men det betyder ikke, at vi som politikere ikke godt vil reklamere og missionere for de værdier, som vi har i Danmark. Og nu står du lige frem og slår i bordet for at understrege dine pointer, Rasmus Jarlov. Nu er der jo sat millioner af kroner af til den her integrationsplan, og også til at begrænse tilgangen, som det hedder, til sharia for at udbrede demokratiet og de demokratiske værdier. Men hvordan konkret
begrænser man tilgangen til sharia? Altså i første omgang, så det vi faktisk blot har besluttet på mit initiativ i øvrigt, det er, at vi skal have et overblik over, hvordan står det til med opbakningen til demokrati i forhold til religiøs fundamentalisme og den her tænkning om, at alt hvad der står i en bog, der er 1500 år gammel, det må man ikke diskutere, og det er den måde, samfundet skal indrettes på. Hvordan står det til med opbakningen til henholdsvis demokrati og den religiøse fundamentalisme. Og det er egentlig det eneste, vi har besluttet indtil videre. Vi har ikke igangsat nogen kampagner eller besluttet at bruge skattekroner på at lave kulturfremstød eller påbud eller noget andet. Så indtil videre, så er det egentlig bare, at vi sætter fokus på det, og det gør vi altså, fordi at vi mener, det er bekymrende, hvis der er en stigende opbakning til den religiøse fundamentalisme. Nu skulle der ved siden af dig, hvor der er en tom plads lige nu, der står en mikrofon der på bordet ved siden af dig, der skulle have stået Elias Lamrabet, som er vicemedierepræsentant fra det politiske parti Hizb ut-Tahrir i Skandinavien. Og de har indkaldt til stormøde på søndag om sharia, som de kalder for muslimernes stolthed. Og det er så også en protest mod det politiske flertal i borgerrepræsentationen i København, som altså vil begrænse deres tro, sharia. Jeg har ringet til Elias Lamrabet, som sidder derude i trafikken og skulle være på vej herhen. Den første lytter, vi kan tage ind, mens vi venter på Hizb ut-Tahrir, det er Ahmed Allan. Hallo? Ja. Hej, ja. Ahmed Allan. Du er jo medlem af Enhedslisten og sidder i borgerrepræsentationen. Hvad er din holdning? Skal vi begrænse tilgangen til sharia? Altså nej, fordi sharia er nogle mennesker, som er overbevist om, og så længe at det er noget, de tror på, og ikke fører det til handling, udemokratiske handlinger eller kriminalitet, så er det noget, de må selv om. Kommunen skal ikke missionere. Det er når nogen tror på sharia, det er på lige fod med Rasmus Jarlovs værdier om Gud og konge og faderland. Det er fuldstændig samme, hvad kan man sige, fantasier, som nogen tror på, og som skal være lov, der skal gælde for alle. Men det, vi tror på til gengæld, det er, at vi ved, at der er stort tilknytning til de her ekstreme organisationer, som rekrutterer krigere til Syrien og til Islamisk Stat. Og det er sådan nogle ting, vi skal bekæmpe. Det, der er sket i Københavns Kommune, for at være helt konkret, der er blevet vedtaget 2 ting. Den ene hedder en integrationsaftale. Det går ud på at fordele i omegnen af 12 millioner kroner. Mange fornuftige penge til praktikpladser, til at bekæmpe diskrimination på arbejdsmarkedet og i nattelivet og alt sådan nogle ting. Det har vi stemt på. Det har alle partier stemt på. Så er der noget andet, jeg kan ikke huske, om det er med, men så er det noget andet, der hedder integrationspolitik. Og det her har vi sammen med vores venner i SF har stemt imod. Det står der nemlig noget signalpolitik, som har ingen nytte. Det er sådan noget, som Rasmus Jarlov kan få platform til at missionere sine holdninger og bashe muslimer. Og så giver det krudt til sådan nogen som Hizb ut-Tahrir til at sætte sig ind i ynkerollen, i offerrollen, og så få større opbakning. Så det vil sige, at den her signalpolitik, som i virkeligheden betyder ingenting, det har kun sådan nogen som Rasmus Jarlov og Hizb ut-Tahrir gavn af. Godt. Allan Ahmed, det du siger, det er, at de konservative og Rasmus Jarlov med Gud, konge og fædreland, de er i virkeligheden ikke bedre end de muslimer, der dyrker sharia som en del af islam. Rasmus Jarlov, er I virkeligheden lige højreorienterede eller radikale, jer og Hizb ut-Tahrir og de folk, der dyrker sharia? Det var meget mærkelige angreb fra Enhedslisten, som jeg faktisk ikke forstår, fordi vi har stemt sammen om den her aftale, og har været enige om at lave de her initiativer, som vi har sat i gang, men jeg forstår nu, at Enhedslisten de undsiger det, som de selv stemmer for. Med hensyn til om Gud, konge og fædreland, og det at være stolt af Danmark og vores kultur, det skulle være lige så slemt som sharia, så må jeg også undre mig lidt over det. Jeg synes, det bør stå klart, at det Konservative Folkeparti er et demokratisk parti. Det tror jeg ikke, der er nogen, der stiller spørgsmålstegn ved. Så at ligestille det med en antidemokratisk undergravende bevægelse, som der er tale om med den islamiske fundamentalisme,
jeg tror ikke, jeg behøver at kommentere på det. Det var så et svar her til Allan Ahmed, som havde ringet til P1 Debat på 80 20 80 00. Så kan jeg sige goddag og velkommen i P1 Debat, og det kan jeg til dig, Elias Lamrabet, som kommer som vicemedierepræsentant fra Hizb ut-Tahrir Skandinavien, skal jeg vist lige sige. Velkommen. Jo, tak. Du sad vist lidt fast derude i trafikken, men det er godt, at du er her nu. Lad mig starte med at spørge dig, Elias Lamrabet. Altså, når I kalder til stormøde på søndag for at snakke og hylde sharia, som I kalder muslimernes stolthed, hvorfor er det så, I gør det lige nu? Jamen altså, det der er vigtigt at slå fast her, det er, at den her diskussion handler slet ikke om, hvorvidt at det system, der gør sig gældende i Danmark, skal omvæltes, og man skal indføre sharia i stedet for. Sharia, det er et komplet system, det er en komplet levemåde, en komplet samfundsform. Det vil sige, alle de praktiske aspekter i islam, kort sagt, om det vedrører stat, eller familie, eller individ, alt, hvad man henter af løsninger fra de islamiske lovtekster, fra Koranen og profetens sædvane, det er simpelthen det, der tilsammen kaldes sharia. Det vil jo sige, at de 1,5 til 2 milliarder muslimer, man har ude i verden, der er sharia for alle dem et helt fundamental del af deres overbevisning. Og når man derfor på den her eksplicite måde retter angreb imod sharia, så er det jo i virkeligheden et angreb på den overbevisning, som de her muslimer de har. Og når Rasmus Jarlov tidligere på ugen, eller i sidste uge, i Radio 24/7 kaldte det for tåbeligt, at man henter sine løsninger fra det, han kaldte en 1500 år gammel bog, så mener jeg, at linjerne er trukket meget tydeligt op i det her. Og derfor mener vi, at der endnu engang er behov for at stå værn om de islamiske værdier. Elias Lamrabet, kan du ikke lige starte med for mig og for lytterne at forklare helt præcis, hvordan sharia fortolkes ser ud for dig? Jamen, altså det her med at opstille sharia som værende en særfortolkning, hvor hver muslim har sin egen version af sharia, det vil jeg virkelig gerne bevæge mig lidt væk fra. Fordi der er nogle ting, som er fuldstændig faste i sharia, og det kan sådan set være love for, hvordan man lever sit daglige liv, altså bøn og alle mulige andre daglige handlinger. Det kan være forholdet til ens familie, forholdet til ens nabo, men det er sådan set også de regler, som gør sig gældende for indretningen af et samfund, økonomi, sociale forhold og også straffe. Det er et komplet samfundssystem, og det her samfundssystem, det arbejder vi i Hizb ut-Tahrir for at indføre i den islamiske verden. Og hvis man har læst lidt på lektien hjemmefra, hvilket man måske godt kan forvente sig af en politiker, så ved man, at det arbejder vi for i den islamiske verden, og ikke i Danmark. I Danmark og i Vesten, der arbejder vi for at værne om de islamiske værdier, som helt klart er under angreb i det her tilfælde. Så det, du siger til mig, det er, at hvis der er muslimer nok, hvis der er tilslutning nok til sharia, så vil vi også se sharia i Vesten. Det er jo svært at sige, hvad fremtiden bringer, men det, man kan sige i dag, det er, at sharia gør sig ikke gældende i nogen som helst lande i verden. Og det her, man bliver ved med at fremhæve Saudi-Arabien og andre eksempler, som er regimer, der er støttet af Vesten, hvorimod Hizb ut-Tahrir har bekæmpet de her regimer i årtier, og vores medlemmer har været fængslet i de her lande. Så lad mig lige høre, arbejder du og I Hizb ut-Tahrir i Skandinavien, arbejder I for sharia og en islamisk stat i Danmark, i Europa? Nej, det gør vi ikke. Vi arbejder for at etablere en islamisk stat, et kalifat, hvor sharia bliver implementeret som en komplet levemåde, der indretter samfundet på en helt anderledes måde, og det arbejder vi for at indføre i den del af verden, hvor folk er muslimer, hvor det harmonerer med deres overbevisning, med deres værdier og med deres historie. Her i Vesten arbejder vi på at værne om de islamiske værdier, og det er der jo i sagens natur, det emne, vi diskuterer i dag, et helt klart behov for. Rasmus Jarlov, hvis det står til troende, hvad er så problemet, at der sidder nogle mennesker, som har en religion, der bygger på sharia, som de gerne vil udbrede her i landet, men som i virkeligheden er møntet på Mellemøsten og andre muslimske lande i verden? Altså, hvis jeg forstår det rigtigt, så arbejder Hizb ut-Tahrir for at udbrede islam i Danmark også. Det håber du kan bekræfte. Det kommer helt an på, hvad du mener med at udbrede islam. Vi kalder til tanker, og vi kalder til værdier, og vi er altid klar på en saglig debat. Det er det, vi laver i Danmark. Vi arbejder ikke på at omvælte det demokratiske system, der eksisterer i Danmark. Okay. Jeg forstår det på den måde, at man ønsker at udbrede den her tænkemåde, som I står for. Jeg synes også, det vil være noget inkonsistent, hvis man siger, at man synes, det er rigtigt, at man har sharia i nogle lande, hvor man har den rigtige tankemåde, men man ønsker ikke at have det i Danmark. Selvfølgelig kommer Hizb ut-Tahrir ikke til at omstøde vores demokrati. Det er jo ikke sådan på den måde en
trussel mod vores samfundsorden i Danmark. Det er der alt for få, der bakker op om det til. Og på den, altså, nu skal vi heller ikke overdrive problemerne og sige, at det danske demokrati står til at falde, eller på den måde er udfordret af Hizb ut-Tahrir eller andre. Det er det alt for små og ubetydelige til. Men vi ser altså gerne, at folk i Danmark bakker op om vores demokrati. Og man hører altså meget ofte folk fra det her miljø stå og sige, at det gør man ikke, og man betragter sharia som en modsætning til demokratiet. Nu har vi jo heller ikke lavet et angreb på Hizb ut-Tahrir, selvom Hizb ut-Tahrir gerne vil have det til at lyde sådan. Vi har bare lavet et fremstød for de grundlæggende demokratiske værdier i Danmark, som vi godt vil have dominerer i det danske samfund. Så lad os spørge Elias Lamrabet. Sharia, er det modsætning til dansk demokrati? Det er det jo. I og med, at det er en helt anden måde at leve på, at det er et helt andet statssystem, en helt anden samfundssystem, en helt anden kultur, en helt anden moral. Og det er rigtigt. Man har ikke rettet angreb mod Hizb ut-Tahrir, man har rettet angreb mod islam, og dermed imod alle muslimer. Når man taler i nedsættende toner og begreber om Koranen og om profeten Muhammed, og om at hente sine løsninger derfra som lovkilder og som inspiration til, hvordan man skal leve sit liv, så er det jo ikke et spørgsmål om Hizb ut-Tahrir eller nogen som helst anden gruppe. Så er det et spørgsmål om islam. Og hvis det er, at de her meninger, den her tilgang til livet, hvor man tager udgangspunkt i islam og dermed i sharia, hvis det var så ubetydelig en del af muslimerne, og også muslimerne i Danmark, som stod for det her, hvorfor bruger man så ikke ubetydelige mange midler, så mange millioner kroner på at bekæmpe det, og hvorfor bruger man så mange kræfter og så meget tid på hele tiden at forsøge at kontrollere de her tanker hos folk? Rasmus Jarlov? Altså nu skal vi lige have fakta på plads. Der er ikke afsat millioner til det her initiativ. Præcis hvor mange penge er der afsat? Præcis 0 kroner er der afsat til det initiativ. Det her er foreløbig en undersøgelse af, hvordan står det til med opbakningen til de grundlæggende demokratiske værdier i Danmark, sådan noget som kvinders ligeværd med mænd, fri tænkning, respekt for alle, uafhængig af deres religion, sådan så vi ikke går ind for, at muslimer er bedre end andre, eksempelvis. Der er afsat 0 kroner til det, så jeg synes ikke, vi skal overdrive tingene her. Der er ikke tale om forbud, der er faktisk ikke engang tale om, at vi bruger skattekroner på det. Der er tale om, at vi vil godt have et overblik over, hvordan står det til, så vi kan tale ud fra fakta, i stedet for, at vi får en debat, hvor at folk står og påstår, at det står meget forfærdeligt til, og at der er kæmpe stor opbakning til antidemokratiske værdier, men vi faktisk ikke ved det. Vi vil godt vide, hvordan står det til, fordi vi tager problemet alvorligt og bekymret, hvis det udbreder sig. Men Rasmus Jarlov, selv en undersøgelse, der skal bringe noget viden for dagen om det her område, det koster jo penge. Den laver jo ikke sig selv og er gratis. Nej, altså når jeg siger, at det koster 0 kroner, så er det fordi, der ikke er afsat ekstra midler til det. Forvaltningen i Københavns Kommune har lovet at lave den her undersøgelse inden for den eksisterende ramme. Det er selvfølgelig rigtigt, at de skal bruge nogle arbejdstimer på det, men at stå og sige, at vi har afsat millioner af kroner til det, det er i hvert fald faktuelt fuldstændig forkert. Så vil jeg godt sige, at jeg fastholder altså fuldstændig, som du siger, at det her med, at man finder sine løsninger i en bog, der er skrevet for 1500 år siden, i stedet for, at man har en demokratisk dialog om, hvad er den bedste måde at indrette vores samfund på, hvordan skal vores lovgivning være, hvordan skal vi opføre os over for hinanden. Der mener jeg altså, at den demokratiske måde, hvor vi lader forskellige synspunkter debattere med hinanden og tager diskussionerne, er langt overlegen i forhold til den religiøse fundamentalisme, hvor man bare har alle svarene stående i en bog. Elias Lamrabet, lad mig lige spørge dig, for nu sagde du før, at sharia er ikke ligestillet med det danske demokrati med grundloven. Betyder det, at du og I Hizb ut-Tahrir ikke anerkender grundloven og demokratiet? Det handler jo ikke om, hvorvidt man overholder loven i samfundet. Det er jo ikke en diskussion om, hvorvidt man bryder loven, eller bryder grundloven, eller går ud og opfører sig som en kriminel. Det er et spørgsmål om, at man fra politikernes side også vil i virkeligheden påtvinge muslimer overbevisning om grundlaget for de her love. Og det er jo det, som man på godt dansk kalder for tankekontrol. Altså når Jarlov siger, at der ikke er afsat penge til bekæmpelse af tilslutning til sharia og til det islamiske livssyn, så er det jo det, der er faktuelt forkert. Fordi den her undersøgelse omkring, hvor mange der går ind for sharia, er jo langt fra det eneste projekt, der er i den her sammenhæng. Hvad har du ellers hørt om? Der er afsat snesevis af millioner i årenes løb til det, man kalder bekæmpelse af radikalisering. Og når man kigger på definitionerne af radikalisering, så er man jo netop radikal, og ifølge den nye rapport fra SFI er man også ekstremist, hvis man ikke går ind for demokratiet. Og det betyder jo, at hvis man tænker anderledes, og hvis man grundlæggende set går ind for en anderledes samfundsmodel, så er der ikke plads til en i den debat, som Jarlov ellers efterspørger. Og det synes jeg siger meget om den fritænkning, som han i sammensætning gerne vil have. Det er selvfølgelig tilladt at have nogle fuldstændig afsporede idéer, sådan som du har og andre ekstremismer. Det er der plads til i det danske demokrati, men det er fuldstændig misforstået, hvis I tror, at vi fra officielt dansk side
bakker jeg op og mener, at det, I står for, er lige så godt som det, som det danske samfund står for. Det er en misforståelse, som vi skal rydde af bordet. Det danske samfund er ikke værdineutralt. Vi er ikke ligeglade med, hvad for nogle værdier, der hersker i det danske samfund. Og vi vil godt gå ud og kæmpe for det, som Danmark bygger på, fordi vores samfund er overlegent i forhold til det, som I står for. Hvor man kan se, at alle de steder, hvor man er gået i jeres retning, der er man fået ulykkelige og fattige og udviklede samfund, i stedet for de her vestlige demokratier, som er en langt overlegen styreform, og som fungerer langt, langt bedre, end det, I står for. Og der skal man ikke tro, at alting er lige godt, og man skal ikke tro heller, at vi fra Danmark vil lægge os ned og være ligeglade med, det kræver et svar. hvad for nogle værdier, der hersker. Lamrabet. Ja. Det var en ordentlig kanonade, du fik der at svare på. Ja, men altså den her påstand om, at de steder, hvor man går i den retning, vi godt kunne tænke os, der går det ret dårligt, den kan man hurtigt fejre bordet. For der findes ikke noget land, der går i den retning, vi kunne tænke os. Der findes diktaturregimer i den islamiske verden, som Jarlovs parti og andre samarbejder med. Det var ikke Hizb ut-Tahrir, det var Per Stig Møller, der kaldte Bashar al-Assad for nøglen til fred i Mellemøsten, og det må man sige, han har tiden har vist, hvordan man skal se på det. Altså, når man kalder 1,5 milliard muslimer for tåber, fordi de henter deres løsninger i Koranen og i profeten Muhammeds sædvane, og når man kalder folk for ekstremister, fordi de har et anderledes syn på, hvordan samfundet skal indrettes, så kan man jo ikke samtidig snakke om, at den bedste måde at diskutere samfundsordner på, det er saglig debat, fordi sagligheden er blevet smidt ud af vinduet allerede på forhånd. Altså, jeg tror heller ikke, der er nogen, der er i tvivl om, at man fra de danske politikers side er villig til at kæmpe for det demokrati, man tror på. Vi har trods alt set, at man er villig til at smide bomber og slå uskyldige mennesker ihjel, netop for at udsprede det her demokrati. Rasmus Jarlov. Jamen, altså, I er ekstremister. Per definition, så ønsker I en meget, meget anderledes samfundsmodel, end den, vi har i Danmark. Og man kan selvfølgelig altid diskutere, hvor ligger midten, og hvad er det rigtige, og hvad er det forkerte. Men i forhold til det, som vi står for i Danmark, der ligger I ekstremt langt ude. Det er sådan set en meget objektiv, neutral konstatering. Og jeg må igen bare sige, at de steder, hvor man er gået i jeres retning, og så ved jeg godt, at alle ekstremister siger altid, jamen det er ikke kommunismens skyld, at det gik dårligt i Østblokken. Det var fordi, vi ikke havde implementeret den perfekte kommunisme. Og det samme står I og siger, det er ikke islamismens skyld, at det går dårligt i alle de lande, hvor man er rykket i retning af at være mere islamistiske end andre steder. Det er fordi, man ikke har fået det perfekte samfund endnu. Det er bare en meget, meget tynd måde at argumentere på. Og man kan sige, I kommer jo aldrig nogensinde heller til at få det perfekte islamistiske samfund i Danmark eller andre steder i verden overhovedet. Og vi må konstatere, at alle de steder, hvor man har forsøgt, der er det gået dårligt. Jarlov, nu vil jeg godt lige ind her, fordi Elias Lamrabet, når vi nu har dig her i studiet, den islamiske stat, som vi ser huserer i Irak og i Syrien og andre steder i Mellemøsten, er det den form for stat, som Hizb ut-Tahrir ønsker? Overhovedet ikke. Vi har mange gange taget klar stilling til det her, og alligevel så bliver man igen og igen spurgt, hver gang man er i medierne, så skal man bruge noget af sin taletid på at svare på det. Vi har udgivet flere skriftlige skrivelser, flere udgivelser, som helt klart tager stilling til det her. Jeg mener slet ikke, at det, der kaldes IS, er en stat, før man kan begynde at tale om det er en islamisk stat. Det er en milits, som har taget nogle områder under sin magt. Men det, der også er vigtigt at understrege, det er, at jeg slet ikke vil være med til den her propagandakamp, som foregår, hvor man vil bruge det her til nu igen at sende bombefly, som man allerede har gjort afsted. Men hvad er helt konkret forskellen så på jeres Hizb ut-Tahrirs tanke om en islamisk stat, og så dem, der kalder sig islamisk stat? Der er en helt enorm forskel, netop fordi, at sharia slet ikke er et spørgsmål alene om at iværksætte nogle straffe, og slet ikke i et samfund, som ikke på alle mulige andre parametre er indrettet efter islam. Hvis man skal indføre de islamiske straffe, så skal det ske i harmoni med resten af sharia, som er et komplet system. Det vil sige, at de økonomiske regler i islam, det økonomiske system skal gøre sig gældende, der skal sikres basale rettigheder for borgere, naturressourcer og andre vitale sektorer skal lægges som offentlig ejendom og ikke på private hænder, sådan som man trælbinder befolkningen. Altså, der er så mange aspekter af det her. Vi taler om en stat, som ud fra de love, man henter fra Koranen og fra profeten Muhammeds sædvane, indretter et komplet samfund. Godt, vi skal lige videre i debatten. Du lytter til P1 Debat, og det vi diskuterer i dag, det er sharia. Skal vi omfavne og anerkende sharia, eller skal vi forsøge at begrænse tilgangen til den islamiske lære? Et flertal af politikerne i København på Rådhuset i borgerrepræsentationen vil sætte en stopper for tilgangen til sharia, for på den måde at udbrede demokratiet. Men er det de danske politikere, der er udemokratiske? Det er, hvad vi diskuterer her i P1 Debat. Hvis du er lytter og selv har en muslimsk baggrund, så er du velkommen til at ringe og give din mening til kende på telefon 80 20 80 00.
Jeg skal lige bede jer om at tage jeres høretelefoner på, fordi jeg kan nu sige goddag til en lytter, der ringer faktisk helt fra Holland. Velkommen til P1 Debat. Ja, hej. Hej. Jeg skal lige høre, hvad tænker du, skal vi omfavne, eller skal vi forsøge at stoppe tilgangen til sharia? Jamen, jeg synes helt klart, at vi skal forsøge at stoppe tilgangen til sharia. Og det er fordi, at i mange af de lande, hvor de har hentet løsningerne fra sharia, der kan man jo se, hvordan det er gået til. Hvis vi snakker om Afghanistan eller Syrien lige nu. Hallo, kan jeg høre? Vi kan sagtens høre dig. Hvad er dit eget forhold til islam? Jamen, jeg er eks-muslim. Jeg er ateist nu. Og grunden til det er egentlig fordi, det er ikke fordi, at mange har sagt, at det er fordi, at jeg er opvokset i Danmark og har fået de værdier, men det er faktisk fordi, at jeg læste Koranen grundigt igennem og læste sharia og hadith og det hele grundigt igennem. Og det går imod alle de danske, eller alle de grundlæggende demokratiske værdier, som man får som human rights eller kvinderettighed. Og Ja, og jeg skal lige sige for en god ordens skyld, at du har valgt at være anonym. Redaktionen her kender dit fulde navn og dine adresser og dit telefonnummer osv. Men hvorfor vil du være anonym i den her debat? Der er jo en helt klar grund til det, og det er fordi, at som en eks-muslim, hvis sharia for eksempel var til gældende i Danmark, eller hvis jeg var i det islamiske stat, så ville de jo dræbe mig på kodedamme eller stene mig til døden. Og det samme skete der, eller det samme skete der ikke, men det var næsten lige til dengang jeg sagde, at jeg var ateist, der mistede jeg da også ret mange venner og dødstrusler. Alt det hørte jeg jo ofte om fra islamister og ekstremister, skal jeg sige. Og derfor så har jeg valgt at være anonym nu, for at ikke provokere mit dagligliv. Godt, tak for den kommentar. Lad mig så lige spørge dig, Elias Lamrabet. Har den her kvinde nogen grund til at frygte sharia og Hizb ut-Tahrir som frafalden muslim? Nej, altså hvis der var, hvor er det, at hun frygter, at det skulle finde sted? Det kan vi jo spørge om. Hvad er det for en frygt, du har? Det er jo, altså sharia lige nu, det er jo ikke til gæld i Danmark, men jeg har da frygt for muslimer og ekstremister. Der har der været flere eksempler på det. I Holland for eksempel har de slået en mand, nu skal jeg ikke huske hans navn, ihjel på åben gade, fordi at han havde tegnet Koranen på kroppen af en pige, eller den mand, der tegnede Mohammed-tegningerne. Du tænker på filminstruktøren Theo van Gogh, tror jeg. Lige præcis ham, ja. Og der er jo også flere eksempler på folk, der er gået fra islam i islamiske stater, bare folk, der printer et avis eller skriver noget, der bliver det jo sat ind til fængsel. Men lad mig lige høre, har du selv personligt oplevet nogle former for trusler? Hvis opkald er trusler og dødsopkald, eller dødstrusler, at de vil finde, hvor jeg er hen, og jeg vil dø, og at jeg er på den forkerte spor, og de skal nok sørge for mig. Og jeg har endda faktisk fået der var en mand, der syntes, at han skulle gifte sig med mig, selvom han havde 3 koner, fordi at jeg var på den forkerte spor, og det var hans opgave til at få mig på den rette. Det er jo trusler imod min frihed, det er jeg det som. Godt, Elias Lamrabet. Når du hører det her, hvad tænker du så? Altså det her, det er jo de her typer historier, som politikerne, de elsker, de går for sig i dem. Jeg kan se, at Jarlov står og nikker ivrigt. Men nu er det jo en kvinde, der ringer og fortæller sin egen historie. Jo, det er jo rigtigt nok, men altså nu sidder jeg tilfældigvis også og tjekker de mails, som lander i vores indbakke en gang imellem på Hizb ut-Tahrir @info. Og der kan jeg fortælle jer, at hvis det er dødstrusler, man bekymrer sig om, så er der rigeligt at tage fat om der, og meget andet snask også. Altså at finde de her enkelte individuelle eksempler, og så gøre dem til et symptom eller en forklaring på, at alle de her muslimer, som går ind for sharia, som går ind for, at islam skal have en praktisk rolle i deres liv, og ikke bare være et eller andet, som de kan holde derhjemme, eller måske en eller anden abstrakt moralfilosofi. Folk, som bare tilnærmelsesvis er praktiserende muslimer, de har de her holdninger. Det er jo fuldstændig overdimensioneret, når man samtidig tænker over, at man sender bombefly afsted, og slår civile mennesker ihjel, fordi de ikke vil have taget demokratiet til sig frivilligt, så fortæller det jo noget om, altså hvis vi kigger på, hvor mange der er blevet dræbt i Afghanistan og Irak i forbindelse med de her krige. For en god ordens skyld, så skal jeg lige sige, det her det er ikke nogen, vi har fundet. Det her det er lyttere, som på eget initiativ ringer ind på 80 20 80 00. Jeg skal lige have på plads og forstå, Elias Lamrabet. Går du ind for, at man truer frafaldende muslimer?
Jeg går ikke ind for, at man truer nogen som helst. Godt. Altså, ja, det er forbudt ifølge islam, at man frafalder, men islam er et spørgsmål om overbevisning, og derfor må løsningen jo nødvendigvis være, hvis man mener, at en person er afsporet på den ene eller på den anden måde, at man i første omgang sætter sig ned og diskuterer tingene sagligt, at man diskuterer ud fra nogle rationelle argumenter, som folk kan forstå, og ikke et spørgsmål omkring trussel og intimidering. Trussel og intimidering og forsøg på at presse folk til at mene noget bestemt, det er jo netop det, som man med Jarlovs forslag har vedtaget i Københavns borgerrepræsentation. Lad os lige tage den næste lytter. Rasmus Jarlov, du skal lige til din hørebøffer på også. Det er Mohammed fra Hvidovre, der har ringet. Goddag og velkommen til P1 Debat, Mohammed. Ja, goddag og tak skal du have. Hvordan har du det med sharia? Er det en tro, vi skal forsøge at stoppe tilgangen til her i landet? Altså, nu går jeg selv ind for sharia, så nej, det synes jeg ikke. Men ellers med hensyn til sharia, altså mange ved jo ikke engang, hvad sharia er og betyder. Så det vil jeg gerne lige kort fortælle, at sharia det er en hel vej. Altså, det betyder islam. Og det er en hel vej, man skal, altså, og det er ikke fordi, det er noget, som man ser i det, der sker i øjeblikket i Mellemøsten, som for eksempel Syrien. Det har intet med islam at gøre, eller sharia at gøre. Og med hensyn til den kvinde, der ringede ind lige før, med hensyn til, hvis man frafalder og så videre, det er jo ikke fordi, man personligt må give folk trusler, eller man personligt må gøre folk skade eller noget. Det kræver en hel retssystem, altså en hel retssag på, hvordan man skal gøre det. Altså, det er jo ikke, fordi man selv personligt må gøre noget forkert. Godt, lad mig lige spille den over til Rasmus Jarlov fra De Konservative, som så også sidder i borgerrepræsentationen i København. Nu hører du Mohammed her fra Hvidovre, ikke, som selv er muslim og går ind for sharia. Når du lytter til ham, hvad er så egentlig problemet, Rasmus Jarlov? Der er mange problemer i det, han siger her. Mohammed siger, at så længe at man har en domstol, så er det okay, at man har dødsstraf for, at folk skifter mening i forhold til, hvilken religion de gerne vil følge. Det synes jeg er en dybt problematisk tankegang. Og netop det her med dødsstraf for at skifte væk fra islam, det er jo en central del af sharia og et af de meget problematiske elementer i det. Og der er altså nogle måder at tænke på omkring mennesker, det her med, at muslimer er bedre end andre. Deres udsagn tæller mere i en retssal, end kristne eller jøders vidneudsagn vil gøre. Mænds vidneudsagn tæller mere end kvinders. Kvinder har generelt en lavere status i samfundet, end mænd har. Man har ikke lov til at kritisere religion, man har ikke lov til at kritisere profeten Mohammed. Der er en lang række ting, man ikke må sige. Ytringsfriheden bliver indskrænket. Der er nogle meget centrale elementer, som er fuldstændig inkompatible med vores demokrati. Og der må man bare sige, at man kan ikke have begge dele. Man kan ikke både have sharia og demokrati. Det tror jeg også alle lærte imamer og så videre sådan set også indrømmer, at de to ting hænger ikke sammen. Og så må man jo vælge, om man ønsker det ene eller det andet. Og der er bare ikke nogen tvivl om, at i Danmark, der skal det være de grundlæggende demokratiske værdier, der hersker. Godt, det var et svar her fra Rasmus Jarlov til Mohammed, der ringede fra Hvidovre til P1 Debat på 80 20 80 00. Elias Lamrabet, går du ind for dødsstraf? Det gør jeg. Som en del af sharia? Som en del af sharia. Jeg går ind for hele sharia. Jeg hverken piller fra eller lægger til. Altså den her idé om hele tiden at diskutere sharia, som jo er en komplet samfundsmodel ud fra en enkelt straffelov eller to, det er jo i virkeligheden absurd. Jeg har aldrig hørt nogen dansk politiker fordømme demokratiet og liberalismen eller kapitalismen, fordi man i USA har nogle fuldstændig absurde straffelov, vil det forekomme og de fleste af os. Så skal jeg også lige spørge dig, og hvad så med stening af kvinder som mig? Går du også ind for det? Nej, hvorfor kvinder som dig? Altså, retten til at stene kvinder, hvis de forbryder sig mod sharia-lovgivningen. Der er ikke noget, der hedder retten til at stene kvinder. Der er noget, der hedder handlinger, som er forbudte og som er strafbare. Og de handlinger, som straffes med stening eventuelt, gælder både for mænd og for kvinder. Når man insisterer på at sige stening af kvinder som dig eller som andre, uden at det har noget med sammenhæng at gøre, så er det jo netop for at understrege det her syn, som man gerne vil vise. Så lad mig tage kvinden eller mig væk og bare stille spørgsmålet. Går du ind for stening? Der er visse tilfælde,
under et samfundssystem, hvor at kulturen og samfundsnormen og samfundsmoralen er indrettet i henhold til islam, og hvor der udføres handlinger, som direkte fordærver den offentlige kultur og den offentlige moral, og som giver samfundet et præg af fordærv, hvor at den her straf, den skal indføres, så fremt at der i en retssag kan føres beviser for, at det har fundet sted. Ja, men må jeg lige knytte en kommentar til det, Jarlov sagde før? Ja, det må du. Altså det her med hele tiden til udgangspunkt i, at det her det er noget gammelt. At det er en bog, som er over 1000 år gammel, når man taler om Koranen, og taler i de her hunde, og den er nedsættende tone. Altså, jeg mener, det er noget vrøvl, når man taler om jura og samfundsorden, at alder skal være et argument. Altså, marxismen kom jo til senere end liberalismen, og du kalder dig konservativ. Skulle alle vestlige lande så være marxistiske, og skulle alle bekende sig til en eller anden New Age religiøs sekt, fordi at det er det seneste nye? Rasmus det holder simpelthen ikke. Det må vi have svar på. Jeg har som konservativ meget stor respekt for traditioner og for ting, der kommer fra gamle dage, men jeg har ikke respekt for ting, der ikke virker. Og jeres tilgang til at indrette et samfund, hvor at alle svar, de står i en bog, i stedet for, at man lader forskellige synspunkter brydes mod hinanden, tager diskussionen og taler sig til rette om, hvad der er mest hensigtsmæssigt, og hvordan man bedst indretter samfundet på. Det har jeg meget lidt respekt for, fordi det fungerer ikke. Det låser den frie tænkning, det forhindrer et fremskridt, og man kan se, at alle de lande, hvor man er gået i jeres retning, der kommer der ingen fremskridt, der er ingen videnskab, der er ingen nye opfindelser til gavn for menneskeheden. Rasmus Jarlov, nu sætter jeg lige en streg her, fordi nu er jeg nødt til at spørge dig om et par ting, Elias Lamrabet, som talsmand fra Hizb ut-Tahrir Skandinavien. Da vi skulle lave den her debat, der stillede I nogle betingelser for, hvem I vil diskutere med, som jeg gik med på, redaktionen gik med på, fordi vi mener, at det er vigtigt i demokratiets navn at høre jeres stemme. Først fik jeg at vide, at I ikke ville diskutere med muslimer, og så ville I ikke diskutere med venstrefløjen, men I ville gerne diskutere med jeres politiske modstandere på højrefløjen, som Rasmus Jarlov, som så står her i dag. Er det en demokratisk, moderne tankegang i Danmark, at I bestemmer, hvem der må diskutere med jer, og hvem der ikke må? Ja, det bestemmer vi jo sådan set heller ikke. Jeg har ikke noget problem med at diskutere med venstrefløjen, og vores medierepræsentant har tidligere diskuteret med venstrefløjen uden noget problem, og vi diskuterer gerne med venstrefløjen. Det vi ikke gider, det er, at vi gider ikke at stille os op i en sammenhæng, hvor der skal føres valgkamp hen over bordet, og så skal vi stå i midten og bruges i den sammenhæng. Det må politikerne sådan set ordne selv. Hvis de vil fiske efter stemmer, så kan de passende gå ud og gøre det. Det gør de hele tiden alligevel. Når vi ikke vil diskutere når vi ikke vil gøre den her diskussion til en diskussion imellem muslimer, så er det fordi, vi afviser det her narrativ, hvor man opdeler muslimerne i ekstremister og moderate, og så prøver man at få dem til at udkæmpe en eller anden kamp. Altså hele ideen om, at der er behov for at reformere eller at modernisere islam, det er jo en anerkendelse af, at islam i sit udgangspunkt indeholder de her elementer, som man ikke bryder sig om fra de vestlige politikere, og derfor så vil de have, at man skal klippe en tå og hugge en hæl, indtil den vestlige sko passer. Så og det, så står du man siger tilbage. til mig, det er, at I diskuterer gerne og tager debatten, hvis I får lov at bestemme, hvem der står på den anden side og diskuterer med jer. Nej, sådan fungerer verden jo ikke. Det gør den jo så i dag. Man bliver inviteret til en debat, og så kan man vælge at sige ja, man kan vælge at sige nej, man kan vælge at oplyse en årsag, man kan også vælge at lade helt være med at oplyse en årsag. Vi dikterer jo ikke noget som helst. Hvis du går med til, at debatten skal foregå på nogle bestemte præmisser, jamen, så er du lige så meget med til at diktere jo, ellers så kan du jo bare sige nej tak. Så, altså... Og jeg valgte så at høre jeres stemme i debatten i dag. Ja. Lad os lige sige goddag til endnu en lytter, der har ringet til programmet. Det er Abdi Mohammed, der ringer fra Aarhus. Abdi, du er selv muslim, og du mener, at enhver muslim går ind for sharia. Ja, hvad bygger du det på? Jamen, det er grundelementerne i islam, at vi går ind for sharia, og sådan er det bare. Men hvis jeg også lige kan sige noget andet, så er det også, at nu når vi lever i Danmark, så spiller vi også efter de demokratiske spilleregler, der nu gælder her. Og det synes jeg bare, at mange gange, at på gang, at fra højre siden af, man ser, at sådan er det bare alligevel ikke. At Hizb ut-Tahrir får ikke lov til at fremføre deres holdninger, og hvordan egentlig, og fremlægge, hvordan egentlig sharia virkeligheden egentlig er. Men man tager kun de negative ting og fremhæver dem hele tiden. Det er jo slet ikke demokratisk. Lad der folk tale ud og fortælle dem, hvordan det nu er. Jeg synes, jeg går ind for som muslim, så går man ind for sharia. Det er Guds lov, og sådan er det bare. Og så at man skal så pille nogle ting fra og så videre, at man er demokrat. Man kan både bo i Danmark og synes om, jeg er liberal, når jeg nu bor her i Danmark,
Og så stemte jeg sgu også på, hvad skal man sige, på højrefløjen. Men det overvejer jeg næste gang ikke at gøre, fordi at de spilleregler, der nu er, det er jo, at man egentlig skal have islam, og det er forrygt. Så lad mig lige sende den over til dig, Elias Lamrabet. Kan man være muslim i Danmark uden at gå 100% ind for sharia? Man kan ikke være muslim noget som helst sted og tage sin islam seriøst uden at gå ind for sharia. Fordi sharia netop er alle de praktiske aspekter i islam, og det er sådan set ligegyldigt, om det drejer sig om samfunds- og statsforhold, eller om det drejer sig om helt personlige, simple ting, som hvad jeg må spise, og hvad jeg ikke må spise, osv. osv. Så hele islam i sin praktiske form, den praktiske dimension af islam, det er det, der hedder sharia. Så når man retter angreb mod sharia, og står her ved siden af mig, som Rasmus Jarlov, og slår i bordet og siger, i Danmark, der skal man gå ind for demokrati, så er det jo netop et udtryk for, at den her fritænkning og den her ytringsfrihed, som man bryster sig så meget af, den findes ikke. Det er et politisk redskab, man kan hive op af baglommen og bruge, når det er opportunt, og ellers Rasmus Jarlov. Kan man hakke på dem, der ikke er enige? Jamen, det er forkert. Man har lov til at have dine rabiate, sindssyge synspunkter lige så meget, man gerne vil. Men det betyder ikke, at de er lige så gode som de værdier, som det danske samfund bygger på. Og det er altså ikke noget mål for os at være værdineutrale på den måde, at vi lader al mulig ekstremisme overtage vores samfund, uden at vi tager til genmæle over for det. Det der problemet, det er lige præcis det, du siger, med at sharia er et kompleks. Det hele hænger sammen. Man kan ikke klippe en hæl og en tå, som jeg tror, du sagde før. Man kan ikke tilpasse sig demokratiet. Den her meget, meget firkantede fortolkning af islam, som det heldigvis ikke er alle muslimer, der har. Der er jo altså muslimer, der fungerer udmærket i vores samfund, underordner sig demokratiet i Danmark. Men din meget firkantede, dogmatiske tilgang til det, den er meget, meget problematisk, fordi når man slet ikke er villig til på noget som helst måde at bøje sig for, at der er nogle værdier i Danmark, som ligger fast, og som din sharia ikke får lov til at bøje og skubbe væk, så kommer der et kæmpe kultursammenstød med det danske demokrati. Og det gør, at muslimerne bliver udstøtte, fattige, bitre og kommer til at få dårligt liv i Danmark. Og det synes jeg, I skal tage på jer, at I ødelægger det for muslimer i Danmark med den her firkantede tilgang. Lamrabet, hvad med de moderate muslimer, som der også er nogen, der kalder sig? Hvor er deres plads henne i forhold til sharia og Hizb ut-Tahrir? Det kan du hive dem ind og spørge dem om, men altså, det der er, det er, at som jeg sagde før, og som jeg godt vil gentage, det er, at hvis man anerkender, at islam indeholder nogle ting, som man ikke bryder sig om i Vesten, så kan man kalde folk moderate, og så kan man give dem skulderklap og så videre, hvis de skærer de her ting fra, og dermed bliver gode nok i de vestlige politikers øjne. Men det ændrer jo ikke på, hvad islam i virkeligheden og i udgangspunktet indeholder. Med hensyn til det, som lige blev sagt her fra Rasmus Jarlov, så har han indtil videre sagt, at man er rabiat, at man er sindssyg, at man er tåbelig, at man er gammeldags, hvis man går ind for sharia. Og det her, det er jo et godt eksempel på, hvordan man vil føre debatten. Man taler om fritænkning, og så smider man alle de her markader på dem, som tænker anderledes. Ja. Og så taler man om, at man ikke kan fungere i det danske samfund, hvis ikke man går ind for demokratiet. Prøv at man kan bidrage på alle mulige forskellige måder. Man kan sagtens være en aktiv borger, og det bedste bevis på det er jo, at vores arrangementer igen og igen formår at sætte en dagsorden i debatten. Og lige præcis jeres arrangement, jeg cutter af nu, fordi vi har desværre kun 1 minut tilbage, selvom vi kunne have blevet ved længe nu. Rasmus Jarlov, det stormøde, der er indkaldt til af Hizb ut-Tahrir i Nørrebrohallen her på søndag, som ligesom hylder sharia som muslimernes stolthed. Skal det aflyses i et demokratisk samfund, hvor vi har ytringsfrihed? Det er jo ikke noget, jeg vil tvinge nogen til. Jeg synes, det er et fuldstændig tåbeligt arrangement. Jeg synes, det de fremstød, de laver, er fuldstændig idiotisk. Men vi er jo så storsindede i et demokrati, at der er plads til, at man kan agitere også for nogle fuldstændig vanvittige synspunkter. Også de synspunkter, som vil undergrave vores demokrati. Men det er noget møg, og jeg synes, det er rigtig, rigtig ærgerligt, hvis der er muslimer, der begynder at tilslutte sig det her. For det betyder, at de vil gå rundt og være fattige, bitre, arbejdsløse og udstøtte af det danske samfund, i stedet for at blive aktiv del af det, som vi godt vil have. Jeg vil godt have dem med, i stedet for at have marginaliseret. Ord. Vi når ikke mere i dagens PET-debat. Tak fordi I kom og tog den. Elias Lamrabet fra Hizb ut-Tahrir Skandinavien og Rasmus Jarlov fra Det Konservative Folkeparti. Jeg hedder Gitte Hansen. Der er fuld gang i debatten derude på Facebook. Der kan man fortsat debattere. Tak for nu.